Tak. Sidst vi spillede i pokalturneringen, der blev det til 9-0 sejr og rigtig, rigtig godt spil. Hvordan ser du både spillet og resultatet i dag? Helt anden modstander, helt andet niveau. Tophold i Superligaen, men jeg synes, spil og pres fungerer rigtig godt i dag. Jeg synes igen, vi dominerer. Sidst vi spillede, dominerede vi OB i Aalborg, og nu dominerer vi Sønderjyske her på deres egen bane. Ikke? Så det er altså det er en god præstation, vi leverer i dag. Og vi sætter en hel kamp sammen. Vi har jo tidligere haft problemer med det her med at spille en hel fodboldkamp på det niveau, vi gerne vil spille, og det gjorde vi altså i dag. Vi holder konceptet. Jeg synes, der er selvfølgelig udsving, som der altid vil være i en fodboldkamp, men jeg synes, vi holder vores koncept. Vi spiller med stor tillid, stor selvtillid på bolden, kræver mange chancer. Og der igen skal vi selvfølgelig være bedre til at udnytte de chancer, men vi kræver dem, vi skaber dem. Vores forsvarsspil er forbedret fra sidste gang. Vi laver ikke de der forsvarskoks, som før har kostet. Det har vi også fået rettet op på. Så giver vi dem bolden med det første mål, og det andet mål, det er en defensiv standard. Og der har jeg selvfølgelig sagt til spillerne, at det er sådan nogle ting også i træningen, det bliver vi nødt til at tage alvorligt. Altså, jeg har sagt det før, at det er ærgerligt, at sådan en performance som i dag, at den bliver ødelagt af ting, som i virkeligheden er utrolig fundamentale i fodbold. Ikke? Men dejligt at se den måde, vi spiller på, det udtryk, vi har inde på banen. Dejligt at se de unge spillere, der kommer ind, Lyngby-spillerne, Lyngby-DNA'et. Det er jeg sgu stolt af. Og nu siger du selv, det er både en god præcision, og der er mange spillere med Lyngby-DNA, fordi at der er rigtig mange unge Lyngby-drenge, der kommer ind og gør det rigtig, rigtig godt. Er det også det, du sidder tilbage med? Ja, det gør jeg i den grad. Ikke? Altså, jeg synes, alle spillere gør det godt, uanset deres baggrund, men det glæder mig selvfølgelig specielt det her med, at vi har fået Lyngby-DNA ind på banen. Altså den måde, vi spiller på, den måde, vi presser på, den energi, vi har. Jeg tror, at alle kan se, at det er noget, man kan identificere sig med. Også fansene forhåbentlig kan se, at der er altså nogle drenge herinde, der har hjertet med og virkelig gør deres bedste for, at det skal gå godt for Lyngby. Og ikke bare ved at stå og forsvare og sparke boldene væk. Vi prøver faktisk at jagte sejrene med positiv fodbold. Vi skaber chancerne. Og så har vi de her unge mennesker, der kommer ind. Vi havde i dag to debutanter i Vadstrup og i Lauge, som så er den yngste debutant i Lyngbys historie. Ikke? Og som faktisk, de får ikke bare debut, de leverer jo gode præstationer. Og det synes jeg faktisk er gennemgående ved de gutter, de unge gutter, vi giver debut nu. Og det viser bare, hvad der er på vej her i Lyngby Boldklub. Altså der er bare et spændende perspektiv med unge spillere, der kan komme op og levere på allerøverste hylde. Og gøre det på en måde, hvor at, igen, det ligner Lyngby. Hvor vi spiller fremadrettet og positiv fodbold. Så jeg er meget glad og stolt. Mange tak, cheftræner Kai Falk.